Gammel Strand. Nu skal du dårligt der. Nu lukker vi dørene. Nu lukker vi dørene. Så tænder vi lyset. Det der, det er lyd, Holger. Det er ikke noget, men det er lyd. Så skal vi tale ind i det her. Du skal ikke trykke der. Kongens Nytorv. På Kongens Nytorv kan du skifte til M1, M2 og M3. Change at Kongens Nytorv for the M1, M2 and M3 lanes. Du skal ikke komme med. Nej, det skal vi. Jo, kom med den. Der er ikke så lang tid tilbage. Kom med den. Der er 1 minut. Så sidder alene i toget. Hvad? Vi skal endnu. Ikke endnu, det er ikke endnu. Sekunder mere. Jeg bliver bare ved. Marmorkirken. Far, der er 10 sekunder.